Så guys, mig og Erik, vi spiller så Slender 3. Og vi vil... Ja, vi vil... Hvad vil vi? Vi vil faktisk gennemføre det. Ja. Så nu går vi i gang. Ja. I hvert fald noget. Hvor mange noter har vi? Har vi ikke 0? Har vi ikke 0? Jo, så. Venstre. Skal jeg regne? Hvad? Hvad? Vi fandt en. Man fandt en note. Yes. Always hunting. Hvor har vi 2? Rigtigt. Men det er fordi, den skrev lines, og der var 2 lines. Nå. Så hver gang man fandt line. Og du ved, der er 2 lines på hver, så er det 8 papir. Lad du en? Ja. Vi skal faktisk sikkert se noget. Man ved aldrig, hvornår man ser ham. Prøv at vente om. Tak. Vent om. Nå, tak. Ja, ikke give mig chok. Kig. Fuck, det er uhyggeligt. Vent om. Vent om. Vent. Vent om. Er det ikke ordentligt uhyggeligt? Jo. Jeg troede, han sagde det ikke var. Vent om. Vent. Jeg skal have en lille pause. Hvad gør vi, hvis vi ser ham? Skriger. Vent om. Kig ind i rummet. Kig ind i rummet. Kig ind i rummet. Højere. Kig så højere. Vent. Tak skal du have.